Jeg skal love for, at efter vi fik dem på, så fjernede det fuldstændig de her manuelle processer. Mit navn er Tobias, og jeg er medejer af PurePower. Hos PurePower har vi kørt Facebook Live siden sommeren 21. Og første gang vi kørte Facebook Live med ELISA, der skulle vi lancere en energibar med kokos. Og så åbnede vi op for den i 10 minutter og solgte 3.000 energibar. Nu er jeg ikke sådan super teknisk, men jeg synes bare, det siger meget, at det kun tog en halv time at sætte det her ELISA-system op. Og der snakker vi altså betalingsmoduler, og vi snakker, at den skal parre sammen med webshoppen og vores fragtmodul. Jeg har også et ret godt eksempel for, hvordan aktivt der support er, da vi under et Facebook Live-event havde nogle udfordringer, hvor jeg havde lavet en fejl. Men det system, de har bygget, har så solidt en fundament, at de kunne kalde de her ordre ind igen, så vi ikke havde spildt de her 45 minutter og rundt selv 200 ordre. Mit navn det er Sofie, og jeg er marketingansvarlig hos PurePower. Første gang, vi skulle holde live-event, der var det meget nervepirrende inden, men det blev en stor succes. Og lige siden, der er det blevet en meget naturlig og en meget effektiv strategi i vores marketing. At køre live event, det er en måde, hvor vi kan møde kunderne på en helt anden måde. Vi kan være nærværende, og vi kan give en helt anden form for vejledning. Noget af det, der er rigtig fedt, det er, at ELISA den har den her live reminder-funktion. Og det gør, at hver gang vi går live, så kan vi egentlig sende de her notifikationer ud til vores kunder om, at vi går live. Og så får vi egentlig flere og flere, der ser med hver gang.